Så kan vi byde velkommen i julestuen til dansk cykelsports Giv Gearløs, Martin Toft Madsen, ingeniør og cykelrytter på BHS PL Beton Bornholm. Er det rigtigt husket? Ja, det er godt husket. Okay, det er jeg sikker på, at sponsorerne bliver glade for, at man udtaler det rigtigt. Vi skal snakke lidt om udstyr selvfølgelig, men først og fremmest, tror du, du har størst passion for cykelsport eller for udstyr? Det må nok være udstyret, hvis jeg skal være ærlig. Ja, okay. Det er det, der bærer det mest? Ja. Okay. Hvis man stiller det her hypotetiske scenarie op, og det ved jeg godt, det kan man ikke helt, eller? Men hvis der er to cykelryttere, som er lige gode, og til et løb er den ene 5% i bedre form, og den anden har 5% bedre udstyr, hvem af dem vinder så? Altså, ja, det kommer man på, hvordan de måler de 5%, eller, men så kan man sige, så er de jo stadig lige. Men altså, ja, hvad der betyder mest? Ja, det er det, jeg prøver at spørge. Altså, ja, det er meget lige, vil jeg sige. Jeg tror stadig ham, der i 5% bedre form, vil sige, nok stadig lige vil vinde, men det vil ikke være med meget. Altså, jeg vil sige, det er så måske med 1%, ikke? Så udstyret betyder 4/5 af formen. Du har jo cyklet i sådan ret mange år. Er det først nu, du synes, at folk er begyndt at fatte, hvor vigtigt udstyr er? Altså, så du ligesom noget, før andre så det samme? Ja, altså, jeg var nok ikke den eneste, der så det, men altså, jeg var nok en af de første, i hvert fald herhjemme, til at se, hvor meget det betød. Og det kan man se nu, at det er der flere nu, der godt ved, og det er ligesom blevet almindeligt accepteret, at man er nødt til at gå op i de her ting, hvis man vil være med i der, hvor det er rigtig sjovt. Vi stod jo faktisk alle sammen sådan lidt og grinte af Martin, da du kom, og da du startede der. Men sandheden er jo, at Martin er jo en af de største specialister, vi har haft i nyere tid. Så vi måtte jo æde vores gamle hat og vores ord igen. Hvad er det sådan det skøreste, du har altså skabt eller prøvet af i forhold til at optimere aerodynamikken? Hanekam. Hanekam, har du prøvet? Den var vild. Ej, var det for aerodynamik? Nej, jeg tror faktisk, ikke tænker du på noget specifikt der? Ja, Katar, hvor du havde barberet dine ben, og jeg var ude i, at altså, jeg har prøvet forskellige ting med, hvordan man kan barbere mønstre på benene for at se, om det gør noget. Er det rigtigt? Ja. Nej. Gjorde det noget? Ikke rigtigt, nej. Nej, okay. Desværre. Det er sjovt, hvis det gjorde, men altså. Ja, nej, jeg har ikke fået noget endnu. Det kan det være. Det kan ikke udelukkes at prøve et eller andet igen, hvis jeg får en ny idé, men. Men det er relativt ofte, man ser Martin ude på Amager og ligge og køre omgang ude på tonseren og didet med fuld udstyr, enkelt startshjelm. Og jeg kan huske, sidst vi var ude og træne, der brokker mig lidt over, du aldrig hilst. Men som han sagde, jeg kører nok for stærkt til, at det overhovedet går op for mig, at det er dig, Mati. Men ja. Hvorfor er det lige enkelt starten? Altså, der er jo mange, der det er lidt en sten i skoen på, kan man sige. Du har så valgt at altså sat stort på det, ikke? Jo, ja, men altså det er også der udstyret betyder mest, og det er også der, kan man sige, hvis man nørder det meget, så er det ligesom der, man kan gøre det mest, kan man sige. Det betyder helt sikkert også noget i linjeløbet og samlet start, men det er der, det betyder mest, og det er også der, at det altså er nemmest at teste, og jeg tror også måske lidt, når man er den type, jeg er, at det der, det ligger til en, det der med at kunne fokusere 100% og virkelig nørde med et eller andet, hvor linjeløb er lidt mere. Det er jo stadig individuelt, men det er også noget holdsport, og der er en masse mere dynamik og støj, som man vil kalde det inden for videnskaben. Så det er, altså, det er ikke bare ham med den bedste cykel og de bedste ben, der vinder i en samlet start. Altså, der er taktik, og der kan ske alle mulige ting over en enkelt start. Jamen, hvis du har det bedste udstyr og de bedste ben, så altså, mindre du styrer dig eller et eller andet, så vinder du også. Hvor det er der ikke det er, så det tiltaler mig den der lidt
matematiske tilgang, at man ligesom mere eller mindre, før man starter, næsten ved, om man vinder eller ej. Det der med at barbere mønstre i hårene på benene, ikke? Var det inde i os, der havde sådan nogle knopper på deres enkeltstartsdragter for nogle år siden? Ja, ja. Er det, var det samme? Sådan, der var et eller andet med, at luften skulle sive igennem det der? Samme knop, eller sådan. Det samme princip. Okay. Og det er faktisk det der, der sker allermest lige nu, og faktisk er sket inden for de sidste par år, det er med dragt og tøj. Og man kan sige, at du ser på en cykel, og manden på cyklen er det også sådan set dragten eller manden, der fylder mest. Så det er der, du kan gøre mest. Det er der, du kan vinde mest. Det virker måske ikke sådan, når man lige ser, at man tænker, at alle dragter, de ser jo ens ud. Men man kan faktisk med de der små ting på overfladen lave utrolig mange ting. Og som jeg er også sikker på, at du ved, Mathie, altså det betyder sgu noget. Og det bliver, tror jeg, de næste år, det der, vi ser de største ændringer over de næste år. Det er jo også på alle profholdene, der bliver rytterne jo bedt om at aflevere deres enkeltstartsdragter tilbage, når året er omme. Normalt så lægger man jo inde med de der ting, og man giver det væk eller smider det ud, men de her dragter er simpelthen så vigtige i forhold til resultaterne. Jeg ved, Ineos, det er sådan noget med, det er jo kun, det er jo ikke sådan noget med, at de får en dragt, og så bruger de den hele året. Det kan man jo se, når man nørder lidt og følger med. Man kan se, at det er, de har ligesom en standarddragt, som er fin, men ikke noget vildt. Og så har de noget, de har brugt rigtig lang tid på at udvikle. Og man kan se, at det er specielle rytter, der får dem til specielle løb. Mm. Fordi de er dyrebare. De er dyrebare. Ja, og de bliver kopieret på et eller andet tidspunkt. Præcis. Oh, det er også forretningshemmeligheder. Ja, altså. Præcis. Og specielt selvfølgelig, hvis rytterne taler med hinanden på tværs af hold. Sådan er det bare, det ved man. Og selvfølgelig også endnu mere, hvis de skifter til et andet hold året efter, så hvis de lige kan nå dragten med over til deres nye hold. Gud, det er ligesom sådan mormors hemmelige cookie-opskrift eller et eller andet. Yeah. Jeg går ud fra, at din enkeltstartscykel er top-tunet, så optimeret som den overhovedet kan være. Er der noget, der gør den speciel? Altså, god. Jeg vil sige, altså, hvis du havde spurgt mig for 5 år siden, var det nok mere nu, for jeg er kommet ret godt med. Jeg har den med her. Nu er den lidt i træningsopsæt. Nu er vi ude i... Det er jo en måneds tid siden, jeg har kørt sidste enkeltstart. Oh. Okay, så den er ikke i løbsmode? Den er ikke fuld. Jeg har pladehjul med, faktisk, godt kan se. Men normalt er der jo pladehjul bagpå, ja, ja. Hvor der er fyldt helt ud. Men ellers så er det faktisk meget med positionen også, fordi de fleste cykler i dag er ret tæt på hinanden. Snakket for 10 år siden, så var der faktisk væsentlig forskel på cykler i dag. Er alle ligesom de gode cykler er forholdsvis ens. Selvfølgelig er der små forskelle, men det er rigtig meget det der med positionen og især dragten, tøjet i dag, der gør en kæmpe forskel. Hvad vil du sige, er det, jeg ved godt, det er en kombination, men hvad er det vigtigste i forhold til aerodynamik? Altså sådan på udstyrssiden? På udstyrssiden. Er det hjulene, er det rammen, er det styret? Altså hvis vi har på cyklen, så vil jeg nok sige hjulene. Og man kan næsten forestille sig, at der er også dem, der fylder mest. Og de kører ligesom rundt og skaber ekstra turbulens. Du har jo som regel de her høje profilhjul, som de fleste nok har set, ikke? Og så et pladehjul bagpå, for at skabe så lidt turbulens som overhovedet muligt. Og dækkene, folk er også, eller rytterne er begyndt at køre med altså 26-tommer? Ja, eller tænker 6, på millimeter af bredden, op til 25, 26, op til 28, ikke? Mm-hmm. Og det betyder også noget. Er det smallere eller bredere? Det er bredt. I gamle dage kunne jeg møde ned til 18 millimeter, ja. Og sådan noget med 10 bar, 12 bar i. Ja. Det ved jeg ikke, om det er måske også før din tid. Nej, jeg har købt på 19 millimeter. 19, okay. Jeg tror, at det smalte, det jeg har prøvet, er 21 dengang. Det var, og så det er jo bare blevet bredere og bredere, ikke? 19. Hvad er pros and cons, når det bliver bredere? Cons kan man sige, at der er lidt mere vindmodstand. Det er der bare i bredere. Det er ikke en lille smule. Men man har faktisk fundet ud af, at det ikke er forfærdeligt meget, hvis du laver hjulet til ligesom at passe til dækket, så er det faktisk ikke ret meget. Og det vejer så op af, at man har en lavere rullemodstand. Bredere dæk ruller bedre over vejen. Det bliver trykket mindre sammen simpelthen, fordi vægten er spredt over større areal på vejen. Og så er det mere komfortabelt, og du har bedre greb, så du kan tage sving og sådan noget mere sikkert og hurtigere. Så generelt er det bare en bedre køreoplevelse, kan man sige, at køre på bredere dæk. Hvis man kommer tilbage nu på 18-19 mm med 12 bar, så tror jeg, de fleste vil tænke, hvad fanden? Kørte der nogen, der har kørt med den? Ja.
Ja. Jeg hader også nogle cykler der. Hvorfor? Enkeltstartcykler. Oh. Ja. Det er ikke jordens bedste cykler. De er ikke særlig komfortable. Men det er blevet bedre nu, det er også faktisk. Er det det? Ja, det er det. Altså både sådan en ting er cykelmæssigt, sådan rent, du ved, hvordan den styrer og sådan noget. Men der er også det der med positionerne. Og dengang du kørte, og sikkert som du blev sat op, det var også bare styret helt ned i, ja, i kælderen, ikke? Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge. Ja, selvfølgelig. På landevejscykler. Hvad, ja, fanden sker der for de der små, smalle styre? Du må lige forklare. Kan du overhovedet styre cyklen? Med et, hvad kører du med? 36 mm? Ja, 33 tror jeg, det er centimeter. Det centimeter, ja, undskyld. Hvor meget siger du? 33 er det, sådan på toppen. Er det smalt, eller hvad? Ja, det her, det er meget normalt. Det er almindeligt styr, ja, ikke? Ja, sådan det er lidt 40 måske. Old school klassisk er det der 42-44 centimeter, okay, ikke? Okay, nu bliver de smallere. Er det også aerodynamik, eller hvad? Ja, det er det. Og det er jo, og som sagde tidligere, det der med, at der sker jo flere ting på en ting enkeltstart, en anden ting er et landevejsløb. Så det er jo den der, den er endnu sværere, den der balance mellem aerodynamik og alle de andre ting, der sker i et felt, og du skal køre opkørsler og nedkørsler rundt i et felt og sving og alt muligt andet. Så der skal komme en eller anden balance, og jeg tror ikke 33, det tror jeg ikke folk sådan generelt kommer ned på. Det er også mig, der lige prøver ting af og se og sådan noget. Jeg synes også, det er sådan lige godt værk op til noget lidt bredere igen. Men det er på grund af aerodynamik, og hvis du ser på banen, hvor mange ting faktisk kommer fra, hvis man følger med der med aerodynamik, så kører de jo helt ned til, ja, 32 cm faktisk, når de kører derinde, og der betyder aerodynamikken jo endnu mere, der er tit alt det der med at køre væk og sådan noget. Så det er noget, der er blevet taget fra banen? Ja, det kommer fra banen, ja, altså, og alle de tests, der er blevet lavet, det er bare smallere, jo, eller bred, hvad hedder det, mere aerodynamisk, hurtigere, jo smallere du går, som rent aerodynamisk. Men så er der det der med at kunne styre cyklen og alle de andre ting, så ja, nu må vi se, hvor vi ender. Men jeg kunne da godt forestille mig på et tidspunkt, at UCI går ind og laver nogle regler for, hvor smalle styrene, ja, kunne ligne dem. Der er måske et sammenfald, når man siger, at jo smallere styrene, eller styrene er blevet smallere og smallere, men der sker også flere og flere styr. Ja. Jeg har et spørgsmål. Hvor meget skal man træne på en enkeltstartcykel? Før det giver mening. Du bruger meget tid altså på det. Sådan en, altså jeg bruger nok mere end det, man behøver at gøre for at kunne køre hurtigt på den. Altså sådan en tommelfingerregel er en gang om ugen. Jeg siger gerne en gang. Optimalt to gange, så er du rigtig godt dækket ind. En gang kan også godt gøre det. Og så er det altså ikke bare sådan en tur ned tilbage og ned tilbage. Vel? Så er det i hvert fald 2-3 timer, og du skal helst ligge i bøjlene så meget tiden som muligt. Vil jeg sige. Og så skal du til kiropraktoren bagefter. Altså man skal måske lave lidt øvelser med udstræk og core og sådan noget. Ikke? Hvor tit var du ude på din? Aldrig. Det var der var enkelt start, ikke? Ja, ja. De der 5 gange om året. Og så står man lige pludselig der i Danmark rundt og tænker, pis. Jeg burde bruge lidt mere tid på det. Martin, nu tillader jeg mig at kalde dig for det danske cykelfelts professor. Så jeg tænker, at du ikke har noget imod at stille op i en lille quiz sammen med Matti. Ja, fordi Matti tror, han er verdens bedste til at quizze, og det er min erfaring, at det er han måske ikke. Men det er efter, han har lavet et brætspil med en cykelquiz i, så er han blevet, så er det stukket helt af for ham. Så hvis du er klar på en lille, det er en time trial edition af quizzen. Ja. Ja? Ja. Så I får begge to lige et klap 3. Hvor I kan skrive jeres svar. Værsgod. Ja, husk ikke at kigge efter hos hinanden, og jeg vil skjule mit klaptræ godt, hvis jeg var dig, Martin. Ja. Det er bare et lille hint. Godt. Rohan Dennis valgte i 2019 at køre VM på en BMC enkeltstartscykel i stedet for den cykel, hans daværende hold stillede til rådighed. Men hvilken cykelfabrikant fravalgte han? Ja, lad os se. Merida. Det er rigtigt. Vi kan nok også alle sammen huske under Tour de France, hvor han også bitchede lidt. Ja, der var han ikke. Det gjorde han i den grad. Ja, det var han ikke tilfreds med. Alright. Og modellen var Time Warp TT. Ja, de forresten er de blevet bedre. Jeg ved, du arbejder lidt som konsulent ja. På Bahrain. Ja. Altså, hvis jeg skal være ærlig, så det var ikke selve, altså det var ikke rammen, der var problemet. Det vil jeg gerne gå så langt som at sige. Det var ikke selve. Det er nogle gange problem med det her, at altså
det er altid cyklen, der får skæld ud, også selvom det er dækkene eller dragten eller et eller andet, fordi det er ligesom, der må være noget med cyklen, ikke? Så han skabte sig bare. Jeg siger ikke, der var måske nogle andre ting, der var noget galt med, men jeg vil sige, det var, jeg vil ikke sige, at det var Meritas skyld. Okay, I svarede begge to rigtigt. Så kommer spørgsmål nummer to. Hvilket modelnavn har enkeltstartcyklen fra Pinarello, som Filippo Ganna vandt VM i enkeltstart på i 2020 og 2021? Ja, lad os se begge to. Bolide, eller hvordan man udtaler det? Ja, Bolide, det ved jeg ikke. Bolide, ja. Jeg kan ikke huske det. For satan, Mati. Speedster. Pinarello Speedster. Jeg kan ikke huske det. Nope. Jamen, det er rigtigt, Martin. Så har du jo i virkeligheden vundet, fordi vi... Ja, det har du. Sudden death. Du har i hvert fald vist, Martin, at du ved ganske meget om både udstyr og også resultater på enkeltstarten. Ja, det var lige godt satans. Ja, ja. Mati, taber igen. En julegave. Så får du det her, som du kan spille med familie og venner. Og Mati, hvis du gerne vil vinde. Jeg skal til at tage mig sammen. Ja, det skal du godt nok. Gevaldigt. Ja. Martin Toft Madsen, tusind tak, fordi du kom. Jo, det var så lidt. Og selv tak.